Gelsenkirke. Garmisch-Partenkirchen. Ja. Til højre. Venner. Noget af det rigtigt. Okay, det er fordi jeg er ude i sådan noget. Nej, det var det ikke. Det ved jeg ikke lige. Hvorfor den gør sådan. Faradstation. Okay. Klassisk vognbaneskift. Eisenbahnbrücke. afspilles på 4 gange hastighed. For ikke at blive søsyg. Ja. Ja.
tænker bare, at jeg vil lave det som sådan en, du ved. Så det kan tage 30 sekunder. Ja. Ligesom sådan en lille Ben Hill worker placement. Yes, exactly. Yes. Racing game. Ja. Faren nach Messe. Ja, viel Messer. Og så har den til messer. Ja. Ja, mit. Jeg har en banan. Jeg snakker over messer. Enten vil jeg spørge om det, spurgte han, om vi havde et kniv. Ja. I tasken. Hvis vi havde, ville vi så have sagt det. Hvis vi havde intentioner om at skulle ind og stabby, havde vi så sagt, ja. Ja. Jeg har forklædt den som banan. Guck mal hier. Hier gerade. Und die pointing matter. Ja. Matter. Messer. Prøv at tænke at skulle læse med alle de dobbelt'er. Ja. Fandme ikke godt. Essen. Zum Messen in Essen. Jetzt ist doch sehr schön. Det var så sindssygt. Det var Claus, Busse og Lasse og jeg, der var til sådan en teamturnering i København med Warhammer 40.000, hvor der var hver at have messengers med i vores her. Og det der modstanderne også, så skulle de så nå over til den anden side. Der blev snakket meget med messenger, og så flyttede på sådan 3 ynglinge på den ene. Jeg kunne slet ikke sige det. Det var så sindssygt. Så kunne I stå op på den side og stå og småfnise lidt. Ja, vi smaskede den fuldstændig heldigvis. Jeg tror, vi havde 2 battles, hvor vi var sammen, og så 2 individuelle hver også. Og så fik man point sådan. Vi havde... Jeg kan ikke huske, men man havde ikke den samme her, når man spillede sammen med de andre. Man havde ligesom, og den der her, hvor vi spillede sammen, den havde vi stykket rigtig godt sammen. Ja. I fantasy battle der. Vi havde tænkt os op i flere niveauer. Og det havde de der unge modstandere Så vi vil gerne med her. Ja, sorry. Det kan jeg jo se nu. Fordi jeg tror, I skulle nedad. Fordi vi skal pakke. Nej, nu gør det igen. Det havde vores unge modstandere ikke. De havde taget sådan the hard hitters med fra hver af 3 her. Og det var også lidt farligt, men lige så snart vi ligesom havde indset det og holdt os til vores egen plan, så moste vi fuldstændig. Nå. Vi havde noget, der var svært at slå ihjel og sådan noget, spøgelsesnød og Lasse, som de hang fast i deres ondeste ridere eller et eller andet. Og jeg havde sådan nogle orker goblin ting, der vivlede rundt og gjorde mystiske ting, de ikke rigtig lige turde køre ind i og sådan noget forskelligt. Claus havde nogle øjler, som også var lidt svære at slå ihjel og sådan noget. Det var rigtig sjovt faktisk. Ja. Det er mega hyggeligt. Ja, det var golden days. Golden days. Sådan dem der golden days. Nu skal jeg faktisk ikke køre bag den bus der, kan jeg mærke. Skål Audi. Hvis det er op til fremtiden med den bus der. Ja. Så er den nok ikke forsinket. Jeg synes ikke, vi har fået skåret det hjørne, vi skal skære. Nej. Men vi kørte jo også af bagvejen. Det er rigtigt. Der er så genau. Det er derfor, jeg slet ikke kan kende noget som helst. Ja. Selvom vi nu er tilbage på den del, vi køber hver morgen. Skilbis Essen. Abispil. Det er 12. Vestmand. Total James Bond. Hun hedder Vesper. Ja.
de eneste, jeg kunne se. De er også gode. Og så havde jeg jo faktisk ikke helt set Skyfall. Så jeg måtte lige tilbage Ja. og se fra Skyfall af og frem. Ja. Så du lige var med. Ja. Den er også god. Ja. Der står 2 billeder af noget. Resten af helle. Hus. Jeg føler med den blå røde der, kan man. Ja, vi fører med rundt der. Ja, der lige var et af de steder, hvor der var 2 baner. Du skal blinde, hvis man gad. Så er vi allerede her. Ja. Går det exceptionelt hurtigt derinde? Ja. Så tak. Ja, selvfølgelig. So schnell wie möglich. Ja, det bestemmer du selv, men ja, det var det, vi havde gjort. Jeg skal gøre. Jeg skulle køre forbi bare på grund af filmen. Ja, nej, skidt med det. Der er stadig mange mennesker dernede af. Det gider vi ikke. Ikke fordi det ser så vildt ud. Nej, Skal vi køre på grund af filmen? det kan være. Det kan være. Vi kan bare holde os over i den anden side, jo, fordi vi skal forbi alle de andre. Dokumentar. Ja. Dokumentar. Vores dokumentar. Hold fast. Festhold. Ikke festholdt. Ja, kender Hold lidt. en fest. Alle disse Häusern. Messehessen, Hallen. Alle diese Hallen halten doch die Klappe. Galeria und alles. Kan du sgu, vi skal dreje? Nej. Jeg tror, det er her. Med pinden der. Jeg tror, det er her. Er det her? Ja, jeg tror jeg. Nej, det er der, hvor manden står dernede. Ikke nok, ikke her, nej. Jeg er ikke sikker, hvad det er. Parking 5. Hvilken Tror der? jeg. Jo, det er det. Hvor er det? Ja. Det ligner ikke sådan en. Han kommer og spørger. Hallo, godmorgen. Parking 5? Habt ihr für P5 reserviert? In 5? Ja, genau. Nein. Dann müsst ihr einmal zu P9 weiterfahren. Okay. Da kommst du nur mit einer Sondergenehmigung rein. War gestern auch schon so. Aber wir arbeitet hier. Ja. Wir sind Erzeuger. Aussteller. Ist Wir sind egal, wenn Aussteller. du eine Reservierung hast, lass dich durch. Wenn nicht, P9. Okay. Okay, danke. Bitte. Det kommer vi nok til alligevel. Ja, vi kører bare bagom. Så det kunne, hvis du kommer fra den side her, der er reserveret. Ja. Sindssygt. Det var lidt fjollet. Og køre fra ham. Jeg tror ikke, han kan følge med dig. Nu melder han en rød bil. Dennis' nummerpladen. Det kan godt være, du skal snige med frem i den der bane. Nå, bare lige sådan her. Ja. Hvis det ikke lige kommer ind. Ja, jamen, så fik vi så en mulighed for at filme hele vejen ned. Var det heroppe, vi kunne... Bagoppe, kunne vi ikke godt det? Jo. Nej, vi skulle højere. Vi lavede et U, men det er ikke, det er ikke sikkert, vi kan det i dag.
eller? Ja. Ja. Lad os bare prøve at købe Prøv at bagom. komme Ja. længere.